basale ved vores vejrsystem, det er højtryk og lavtryk, og jeg vil gerne starte med at forklare. Lavtryk, som er varm luft, som vi kan se her, der stiger opad og breder sig ud, og så danner det, man kan sige, et hul her, er der mere plads, så vinden fordeler sig ud, så kold luften bliver trykket opad, og det danner så en opadgående cirkulation. Og så højtryk, som vi ser herhenne, det er så den modsatte procedure, hvor man kan sige, hvor den kolde luft sådan trykker sig sammen nedunder og breder sig ud, og så stiger den varme, så kommer der så varm luft herned og danner hullerne ud. Og det er så en nedadgående cirkulation. Perfekt. Det her, det er så den globale cirkulation. Det vil sige, at det Malte han lige sagde, det skal jo så ses i global sammenhæng. Og som Odin sagde, så sker den hovedsagelige opvarmning i ved ekvator. Det betyder, at der dannes et lavtryk her, altså en opadvendt cirkulation. Så sådan, luften den bliver varmet op her, det sige, den stiger til værs, og så flyver den op til polerne, henholdsvis Sydpolen, hvor den så bliver kølet ned, og så bliver den simpelthen trukket og suget helt ned til ekvator igen, hvor den så udfylder det her tomrum. Det her skal så ses sådan, som en cirkulation, så det sker sådan løbende.